Til denne opgave skal du bruge skabelonen, som vist her. Du lægger skabelonen helt ud til hjørnet af papiret. Sørg for, at kanterne ligger helt op til. Og så tegner du med en tus rundt om skabelonen. Sådan der. Nu skal vi så have fat i en saks og klippe vores figurer ud. Når figuren er klippet ud, skal vi tage fat i en lineal og lægge den, så den flugter fra den ene spids, som vist her. Du kan nu bruge en saks eller hvad som helst til ligesom at lave en markering i papiret. Sådan der. Det samme gøres på den anden led. Sådan. Derefter bukkes de to vinger, spidser, kald dem hvad du vil, ind som vist her. Sådan. Så skal vi have fat i en limstift. Put godt med lim på den ene flap. Sørg for, at der er lim ud til alle kanter, og fold den anden flap henover og tryk det godt sammen. Sådan. Det er vigtigt, at flappen er klistret helt fast. Nu skal du have fat i et stykke papir af en anden farve. Mål op, så papiret bliver lige så langt, som figuren er. Sådan. Klip papiret. Tag en blyant, eller en kuglepen, eller en tus, og tegn nogle monstertænder. Det er helt frivilligt, hvordan tænderne skal se ud. Så skal vi igen have fat i saksen og klippe tænderne fri. Sådan. Vi klipper papiret til, og så skal vi se, om det passer. Det gør den. Nu skal du have fat i limstiften igen og giv tænderne en god omgang lim ved den øverste kant. Sådan. Så sætter vi tænderne fast. Trykker godt fladt, så det hele sidder godt fast. Så skal du finde noget rundt, der passer cirka med en størrelse på et øje til dit monster. Den kan også være større end den her, den kan være mindre end den her. Det må du selv om. Du kan også tegne dem i fri hånd, hvis du vil. Husk, at der skal være 2 øjne. Sådan. Og så skal vi have fat i saksen igen og klippe de 2 cirkler ud. Put lim på den ene side af cirklen, og lim den fast på figuren.
Sådan. Og gør det samme med den anden. Sådan der. Nu kan man selv vælge, om man vil tegne pupiler på øjnene, eller man kan klippe endnu mindre cirkler ud af et stykke pap og lime dem på. Jeg vælger at tegne dem. Man kan også lave en næse, enten ud af pap, eller ved at tegne det, som her. Sådan bruger du dit bogmærke. Når du er nået til et punkt i en bog, og du bliver træt af at læse, kan du lige sætte bogmærket ned over hjørnet af siden og lukke bogen. Når du så vil læse igen, er det ret nemt at finde ud af, hvor du er nået til. Det er simpelthen bare at tage fat i figuren og åbne op. Sådan.